Vi er gået en tur i køkkenhaven for at tale lidt om vanding, fordi det er et af de steder, hvor min erfaring siger mig, at det faktisk går allermest galt for folk. For eksempel de her majs her, som man kan se, der er en lille bitte smule slidte og tørre i kanterne. Det er altså noget, hvor det godt kunne tyde rigtig meget på, at de har stået en lille smule for tørt i en periode. Det er jo sådan med køkkenurter. Man får altså ikke noget udbytte, hvis man ikke også får det vandet, specielt i alle de her tørre perioder. Så i hvert fald én gang om ugen bør man sikre sig, at man har grundvandet sin køkkenhave i de tørre perioder. Selvfølgelig, hvis det regner ned hver anden dag, så behøver man slet ikke at tænke på det. Men i tørre perioder, der skal man altså ud og vande, for ellers så får man ikke noget udbytte af det. Specielt sådan noget som kartofler. Og i øvrigt nemlig også majsene, hvis de skal vokse så store og fine. Det er varmeelskende planter, men i alt det, så har de altså også brug for noget vand fra tid til anden. Og også noget gødning. Så det er rigtig vigtigt, at man går ud og vander. Og man skal gå ud og vande morgen og aften. Og det bedste, man i virkeligheden kan gøre, som I kan se her, det er i virkeligheden, hvis man sørger for at vande nede omkring planterne. Fordi så sikrer man sig, at der ikke er så stor fordampning på. At bruge en vippevander for eksempel, der er rigtig meget fordampning på. Men jo tættere man ligesom kan komme på jorden og få vandet sivslanger, drypvandingsanlæg osv., jamen det er der, hvor man får mest udbytte, altså det vand, man trods alt er ude at bruge, når man henter det fra hanen af. En anden vej at gå er selvfølgelig at bruge regnvand, grave nogle beholder ned og opsamle sit regnvand, og på den måde så genanvende det, der kommer på husets tag og få det lidt ud i jorden, det er at bruge regnvandet. Det er en anden vej at gå, men skal man ud og bruge det her dyre købevand, og som er en ressource, som jeg synes, vi skal spare så meget på som muligt, der er det vigtigt, at man får det gjort morgen eller aften midt på dagen. Dels kan du risikere at få bladskader, fordi det simpelthen virker som et reagensglas, det her vand, der ligger på, så man får bladskader. Men ellers får det vandet morgen og aften, så udnytter man vandet mest muligt.